troede du så vildt, så som mig sådan det sådan. Helse. John, skub ham ned. Han skal ikke op. Ned med ham, ned med ham. Få det knæ væk, få det knæ væk. Få det knæ væk. Ja, ja, ja. John, gør det samme, gør det samme, gør det samme, gør det. Yes. Yes. Rød, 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 rød. Fortsæt, fortsæt. What the hell is happening? Oh, you got John. Oh,